Hej og velkommen til Lasse Sørensen. Nå. Ja, velkommen til en vlog. Jeg vil lave en vlog, fordi at jeg har lyst til. Jeg kører fjernstyret biler, som I ved, som er meget på min kanal lige nu. Som bliver med at være og alt sådan noget der. Så den her lille kømme her for ikke så lang tid siden, hvor jeg lavede noget video, der skal laves, redigeres og smides ud her. Lægges ud her. Så det vil jeg have gjort her. Det bliver nok gjort nu her, tror jeg, i gang. Når den er kommet ud, så bliver jeg lavet sådan lidt. Ja, sådan lidt af det og sådan noget. Så i kan jeg se jer, som følger med derude, kan se, hvad jeg går og laver. Så det skal nok blive meget sjovt. Så jeg har jo lavet en lille reviews om den Trump her. Har jeg lavet en lille reviews om, en lille snakkevideo om den. Og det er så det, som jeg siger, at der kommer en kørevideo her om et par dage. Jeg lige har redigeret det og sådan noget der. Så kommer der sådan en kørevideo op. Så vi har, i dag har vi den nyt. Jeg kan ikke huske, men det er simpelthen. Så ja, yeah. Nu har vi snakket sådan praktisk, og så vil jeg lige jeg har en min bilplakat med Ferrari derovre. Så har jeg min tavle bag mig. Og så har jeg et projekt, jeg har lavet. Og min lampe. Og ja. Det er det, mit YouTube-hjørne, det her. Det er det, mit lille YouTube-hjørne. Så ja. Yeah. Så hvad skal man fortælle? Og så har vi den er meget god her. Det er sådan noget, hvad man vil lave nøgler og sådan noget. Så det kommer op her om et tid sådan. Det skulle jeg se. Så ja, jeg vil nok sige her, ja, vi skal snakke om, hvad I godt kan lide at se, og sådan noget, gaming og sådan noget. Det kan godt være, at jeg kommer lidt til det også, og sådan noget. Det kører bilgaming og sådan noget. Så vil jeg runde den her endnu, og jeg vil sige, tak fordi I så med, subscribe og alt det der, dislike, hvis I kan lide den, og like, hvis I kan lide den. Og see ya.